Velkommen til Min Timeseddel mobil app tutorial. Her har vi fået et nyt arbejdskort, og vi swiper for at se det. Inde på appen kan vi så se alle de opgaver vi har, og hvis vi trykker på den lille grønne bil, kan vi få regnet distance og køretid ud og få det vist på kortet, enten på Google Maps eller Apple Maps, afhængig af hvilken telefon du har. Hvis du enten skal skrive den brugte tid ind eller tilsætte ekstra tid, kan du gøre det inde på opgaven under det grønne ikon. Her skriver du tid du har brugt i timer og minutter og detaljerne ind. På den måde kan din manager se, hvor meget tid du har brugt og hvad du har brugt det på.